Vi fra Filstedvejen Skole, fra Fredsby Aalborg og fra Ung Aalborg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen her til vores fredsfestival i Karolinelund. Vi har glædet os rigtig meget. Godmorgen alle sammen. Rigtig dejligt at se jer her. Mit navn er Tina Frans Nielsen, og jeg er rigtig nok skolerådmand. Og når man er skolerådmand, så kommer man ud til mange forskellige skoler. Jeg har hørt, at Filstedvejen Skole, det er Aalborg Kommunes bedste skole, er det rigtigt? Ja, okay. Jamen, så er det rigtigt, det jeg har hørt. Jeg hedder Nordin Hussein, og jeg er viceborgmester her i kommunen. Og jeg er faktisk også en af dem, som har gennemlevet krig og har prøvet det på egen krop. Jeg var en ung mand, da krigen i min flydeby brød ud. Og det har i den grad haft til, hvad skal man sige, påvirkning på min hverdag. Og det er det, der har sådan set gjort, at jeg står her i dag i Danmark. Så kan man løbe for freden. Og det er vigtigt, at I får løbet rigtig meget for freden i dag. Der er nemlig to ruter. Der er venskabsruten, og der er løb for freden-ruten. Ruten er cirka 800 meter. Lidt under. Og der skal man komme over og melde sig ind over ved Helle Schødt og jeg. Og så kommer man efterfølgende og får en streg for hver gang man løber en runde. Nothing you can sing that can't be sung. What do you need?